Det Kongelige Teater vil gerne være med til at udvikle dansk dramatik og få nogle nye, stærke historier op på scenen, og derfor har vi lavet Kongelig Dansk. Kongelig Dansk bor på lille scene i Skuespilhuset, og der designer vi nogle individuelle forløb for de historier og de forfattere, som vi udvælger. De får et royal treat, hvor vores kunstneriske leder er Kongelig Dansk, Thomas Bendiksen, vores skuespillerensemble, vores dramaturgiat, vores teknik osv. stiller sig til rådighed. Og så inviterer vi publikum indenfor en gang imellem, for uden publikum, intet teater. Alle er sådan set inviteret, helt nye, ubeskrevne forfattere og mere erfarne. Det eneste, der kræves, er, at du har noget på hjertet, og at du har talentet og lysten til at udfolde det på en scene. Vi glæder os til at høre fra dig.